Jeg tror på, at du er den bedste til at bestemme, hvordan du vil leve dit liv. Hvor du vil gå i gymnasiet, hvordan du vil bo, eller hvordan du vil leve, når du bliver gammel, måske skal på plejehjem. For der må være grænser for, hvor meget politikerne skal blande sig. Derfor er det tid til at vælge en ny regering, som vil give danskerne mere frihed og flere muligheder. Du har kun et liv, og det vil Venstre ikke bestemme over.